Goddag, velkommen til den første vlog, vi prøver at køre her på kanalen i anledning af, at der nu er 1 million, der har set videoerne her på kanalen. Synes jeg, det var oplagt både at sige sådan tak for det, men i virkeligheden også at prøve at inddrage jer lidt mere i, hvad der skal ske med kanalen i fremtiden. Og først til det første, tak for viewsene, de 1 million, der nu er kommet. Men det er selvfølgelig også meget tak for alle de kommentarer, I skriver. Det er jo både, når I synes, at noget er nice, men det er virkelig også, når I stiller spørgsmål til noget af det, der bliver bedt om i videoen. Og hjælper hinanden med sådan nogle kommentarer. Det kan også være, når I finder fejl. Det er også dejligt, at I kan det, fordi fejl laver jeg rigeligt af, også i videoerne. Og det hjælper jo med at gøre sådan videoerne mere levende, end det de kun er, når man kan sige, at de er filmet, men det er også ligesom et liv i dem efterfølgende. Så det er rigtig dejligt. Den anden ting er så, nu hvor man er nået så langt, så synes jeg, det er oplagt at spørge, hvad skal der så ske nu? Kanalen er jo bare noget, jeg laver sådan selv i min fritid. Det er jo ikke noget, jeg får sådan penge for, og som I kan se, så er annoncerne også ligesom slået fra kanalen, sådan så man ikke behøver at sidde og skippe dem hele tiden. Men på trods af det, så synes jeg, at gøre det jo, fordi jeg synes, det er sjovt. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad skal der ske nu? Fordi dybest set kan man sige, at kanalen, synes jeg, er nået så langt, at der er en sådan fuld C-niveau-serie. Der er også tæt på at være en fuld B-niveau-serie. Der mangler jeg, i hvert fald efter mine egne tanker, stadigvæk at beskæftige mig lidt med fotokemi og med karbohydrater. Men det har jeg også ligesom nogle drafts, der ligger i pipelinen for. Så det er nok noget af det næste, I vil se, der kommer. Men efter det, hvad skal der så ske, er spørgsmålet. Og det kunne jeg egentlig godt tænke mig at høre jer om. Altså, hvad er det ligesom, hvad skal det næste fokus være? Jeg har selv tænkt over, at det kunne selvfølgelig være meget oplagt bare at sige, når man er færdig med C-niveau og B-niveau, så kan man jo bare lave en A-niveau-serie, og det er da bestemt også en mulighed. Men nu spørger jeg jer, for det kunne også godt være, at der var andre ting, der var mere oplagte, eller som også var oplagte. Så hvad kunne det være? Det vil jeg egentlig gerne have, at I skriver nede i kommentarfeltet og liker de kommentarer, I synes godt om. Jeg har selv tænkt på, udover B eller en A-niveau-serie, at det kunne også godt være sådan flere forsøgsvideoer. Det kunne være flere af de her typer af videoer, hvor jeg sådan laver sådan how-tos eller Q&A's. Det kunne være, at man skulle lave nogle temevideoer, som ikke var sådan fokuseret på sådan gymnasielle emner, men mere skære på sådan lidt bredere ting, som sådan medicinalkemi eller landbrug, eller hvad man kunne finde på. Men det kunne også være noget helt tredje eller fjerde. Så det vil jeg meget gerne høre om, hvad I synes. Så skriv ned i kommentarerne. Og tak for den første 1 million views. Det kan være, at jeg laver en vlog mere, når vi når 2.